du klar over, at 140.000 fuldtidsstillinger de rammes i Danmark af stress hvert eneste år? Det sygefravær, det koster det danske samfund omkring 27 milliarder kroner om året. Stresstilstandene, de fører for eksempel til forhøjet blodtryk og mavesår, hjertesygdomme og depressioner. Det har jo også en omkostning, fordi det koster noget at komme ud af det igen for det enkelte menneske, men også for samfundet. De her stresstilstande, de berører 28%, eller man kan næsten sige en tredjedel af EU's arbejdstagere, og kan vise, hvor mange er arbejdsløse, fordi man ved jo, at det er meget stressende at være arbejdsløse også. Det at ikke have kontrol over sit liv er noget, der er meget stressende. Man skønner, at 41 millioner EU-borgere de rammes af arbejdsrelateret stress hvert eneste år. Og det har en omkostning på omkring 30 milliarder euro, det vil sige 225.000 milliarder danske kroner om året. Altså klart nogle penge, der kunne spare sig noget, der kunne gøres noget ved, hvis vi kunne lære at håndtere det som samfund, og altså ikke kun som individer. For hvad er det lige stress, det er for noget? Det er noget, vi i hvert fald alle sammen oplever i perioder. Det er ret uundgåeligt, at der vil være pres op i forskellige livsfaser og livsperioder. Bare sådan noget som dødsfald for eksempel er jo meget stressende at opleve for en person. Det er altså ikke noget, vi kan undgå, men vi kan lære at leve med det, vi kan lære at arbejde med det. Der hersker også nogle myter om, at stress det skulle være en speciel mental sygdom. Altså der simpelthen er noget galt med de mennesker, der får stress. Det virker som om, at stress det er en naturlig reaktion på opbrugthed. At det er altså noget, der er helt naturligt, og noget, som man ikke skal se som en egentlig sygdom, men måske mere skal se som, at der er en person, der har fået stress. Det var da godt, den person reagerede helt naturligt ved at få stress på sin opbrugthed, på at personen har været belastet for hårdt. Der er sådan flere forskellige meninger om, hvad grunden er til, at nogen de reagerer med stress på udfordringer, og hvorfor andre de ikke gør det på de samme udfordringer. Og der siger man, at der er en bestemt sårbarhed hos de bestemte individer, der så får stress. Andre de siger, at alle kan faktisk få stress, bare man har en bestemt kombination af forskellige belastninger. En sådan generel formulering om, hvad stress er, den siger sådan noget i retning af, at stress det er en tilstand, hvor omgivelsernes krav eller personens indre krav, de har forsøgt at overskride eller allerede overskrider personens tilpasningsmuligheder, personens ressourcer og personens behov. Den stammer fra Lazarus' stressteori i 1976. Den idé. Den samme Lazarus, han har senere beskrevet, at den altså foregår i relationen mellem individet og miljøet, at det altså ikke kun har noget med personens evner og kompetencer at gøre. Så det vil sige, at det stressforskning egentlig viser, er, at det delvis er det individet, der er mistilpasset og måske ikke har de ressourcer, der skal til, og måske bruger sin energi forkert i forhold til det arbejde, personen har, eller det virke, personen har i miljøet. Og dermed får miljøet jo så også et ansvar for, at det her individ har fået noget stress. Ikke? Stress, det er sådan noget, vi tilvender os over tid. Vi tilvender sådan et højere stressniveau. Fordi vi tror jo, at vi skal mange forskellige ting, og der er mange krav til os, og mange ting i livet, der stiller konstante udfordringer og bruger vores energi. Har man nogle forskellige lig med i bagagen, som man siger, så har man en øget risiko for at få stress, fordi lige pludselig på et eller andet tidspunkt, så er der bare ikke mere at give af, og så kommer der et panikangstanfald, eller man får en blodprop, eller man får noget hurtig hjertebanken af en eller anden art, eller hvad der nu sker. Og så bryder vi sammen. Og har vi først sådan en kronisk stresstilstand, der er sådan, man ikke kan se ud over sine problemer, og det bare vokser sig op, og man ikke kan finde nogle løsninger, jamen så er man risiko for, at den her kronisk stresstilstand, den bliver til forskellige former for sygdom. Men hvorfor har vi så sådan en reaktion, stressfunktion? Jamen altså det skulle efter forskellige former for forskning komme fra den tid, hvor vi havde brug for, at vores nervesystem det var gearet til, at enten så kæmpede vi, eller også så flygtede vi og stak langt væk, lynende hurtigt, eller blev helt passiv, som man kender det fra en mus. Altså en kamp-flugt-reaktion for, at vi kan overleve.
Og den her kamp-flugt-reaktion her, den aktiveres sådan set lidt automatisk på den måde, så vi sådan reagerer på i forhold til de oplevede trusler og alt det, der sker i vores liv. Hvis vi ser det for meget som en trussel og bliver for rastløse og ikke rigtig kan håndtere det og begynder at reagere med vrede måske, altså så aktiverer man faktisk den her kamp-flugt-respons. Jo mere vred, jo mere kamp, og jo mere adrenalin bruger man i sin krop, og jo mere man altså giver det op. Og jo mere stresset er man faktisk. Den måde det foregår på, den her kamp-flugt-respons, det er jo sådan en neuropsykologisk tilgang, vil jeg tro. Men det der sker i kroppen, i fysiologien, det er, at der er nogle hormoner, der frigives for at skabe noget mere energi i kroppen og maksimere energien for at klare den her trussel, som hjernen så har fortolket, at det er, man står overfor. Men systemet frigiver noget adrenalin lige nu og her. Det er det, man kalder positiv stress også. Man får et ordentligt kick, det kender man jo alle jo, at man kan sådan blive helt høj af at have haft travlt i en periode, og så slapper man godt nok af. Det er dejligt bagefter. Men hvis det er sådan noget, der foregår over længerevarende periode, så frigives der kortisol. Og i løbet af 3-5 dage, så er den her kortisol ved at være brugt op, og kroppens reserver fra leveren og i form af sukker og så videre, det er blevet frigivet, og så er der simpelthen ikke mere energi i kroppen. Og så er man altså bare stresset. I en fjern fortid, var det jo smart nok, fordi så galt det om at kæmpe og overleve, eller komme hurtigst muligt væk, altså tage flugten. Og organismen er på en eller anden måde gearet til at ligesom bare se det som, enten så skal jeg overleve, eller så skal jeg væk. Og så behøver jeg ikke at tænke så meget over det. Hvis jeg kæmper, så kæmper jeg til at dør. Og hvis jeg flygter, så flygter jeg til, at jeg simpelthen ikke enten er væk fra problemet, eller bare ikke har mere energi, og så bliver jeg et alligevel af fjenden. Så det er ikke sådan et særligt harmonisk og afbalanceret system på den måde. Det er kampflugt. Det kan man jo godt have brug for, hvis man er sådan en mus her, den der kat, der har lidt gang i en. Så er det med at komme afsted, jo. Det, der sådan måske kan være interessant at kigge lidt på, det er, hvor kommer den her stress egentlig for, der bygger sig op over tid? Jamen, den kan komme fra mange forskellige ting. Dels så stresser vores følelser også, jo. Altså, hele vores følelsesliv, vi har sådan et meget udsvævende følelsesliv, så stresser det faktisk en hel del. Der kan man også arbejde med at få ro i de følelser. Man kan også være udsat for fysisk stress. Det vil sige, at man kan have haft et problem med en skade i kroppen, eller en operation, eller rygproblemer, eller problemer med et fodled, eller en tennisalbue, eller et eller andet. Det er faktisk nok til at pålægge en vis fysisk stress, som gør, at man så har lidt mindre til at klare de mentale udfordringer, man står overfor. Meget af den stress, vi i hvert fald udsættes for i vores del af verden, det er nemlig den mentale stress. Fordi det hele tiden er et stort strategispil. Hvis vi fortolker det som værende en kamp, og noget, der bare skal overstås, og noget, vi bare skal overleve i, og nu skal vi bare have kæmpet os igennem det her, så er der risiko for at få stress. Det er jo mere et spil skak, hvor man hele tiden har en strategi, og der går lang tid, inden man ser sejren. Det er virkelig noget med at kan blive ved i lang tid, uden at egentlig få sine behov opfyldt. Behov for hvile og behov for anerkendelse osv. Det er det, der er meget kendetegnende, den måde, vi arbejder på i dag. Og den mentale stress har jo også noget at gøre med, at vi har så mange indtryk og så mange ting, vi arbejder med, computer og så videre, at alting går så hurtigt, og at mængden af information er så utrolig hurtigt og så bastant og så dominerende alle steds nærværende. Vi har aldrig rigtig fred i hovedet og aldrig rigtig fred i hjernen. Så er der værdibaseret stress. Det er sådan mere, man kan jo have nogle holdninger til livet, og så kan man arbejde i et miljø, hvor man har nogle modsatte holdninger. Altså, hvis man nu mest går op i mennesker og de menneskelige anliggender, så er det jo ikke så smart, hvis man arbejder i et teknologisk fag, for eksempel. Og arbejder man i et teknologisk fag, så passer det måske ikke så godt ind og være sådan helt vildt interesseret i hvad meningen er med livet, og sådan filosofiske termer i livet. Så det er det, der skal forstås ved værdibaseret stress. Der kan man være placeret helt forkert sted i sit liv, som man slet ikke passer ind. Og det er jo enormt stressende. Det er sådan i hvert fald fire sider af en grov sortering af 4 sider af stress.
Altså stressorerne, kan man sige, altså der er mange forskellige jo. Nu der bare nævner nogle forskellige her, som arbejdssituationen, den er jo temmelig stressende. Bare det, at jeg skal lave en masse opgaver, det er jo sjældent, det er opgaven i sig selv, der er stressende, men det er jo mere den belastning, der ligger på, om man kan få det gjort, og de sociale relationer på arbejdspladsen, hvordan samarbejder man, og hvad bliver man egentlig udsat for, er der noget mobning? Arbejdsløshed er noget, man ved er meget stressende. Man ved faktisk, en fjerdedel af dem, der går arbejdsløse, lider af stress. Ægteskabet er faktisk temmelig stressende, og der er klare krav og forpligtelser, ikke? I de sociale relationer, der er der mange normsæt for, hvordan man skal være. Man kan også have alt for meget om ørerne. Man har simpelthen for travlt, man farer til det ene og det andet, og slapper aldrig af, og hjernen går ikke i tomgang. Man har meget vigtige beslutninger at tage, eller måske skal man hele tiden træffe en masse beslutninger. Man er udsat for forandringer hele tiden. Ens arv, ens genetiske dispositioner kan gøre, at man ligesom er mere udsat for i sit tankemønster at få stress, fordi man måske ikke har de evner, der skal til at cope med, ligesom at løse de her problemstillinger, eller tage dem lidt afslappet som opgaver, og ikke som sådan en krisesituation. Så kan man være udsat for kemisk påvirkning, altså forurening. Miljøet omkring en kan påvirke en. Fysiske problemer, som vi snakkede om lidt tidligere, og egentlig sygdom det er jo meget essentielt at få for eksempel en livstruende sygdom, eller blive udsat for, at man mister sin førlighed for en periode. Det er jo enormt stressende. Smerter påvirker meget kraftigt og stresser meget. Og sjovt nok, så det at rejse, det er ikke noget, man ligesom tænker over. Det er jo bare noget, man skal kunne gøre. Men rejseaktivitet er faktisk temmelig stressende i det, at man skifter miljø, og man også tit skifter tidszone, som virker enormt stressende. Og der skal du huske kurven fra tidligere, at det stress bygger sig op over tid og ligger sig oven på hinanden. Forskellige stressorer ligger sig oven på hinanden. Og så udvikler man så et stressfænomen, og nogen får så angst af det. Det er meget forskelligt, hvad der sker med folk, når de får stress. Noget af det, der også ligger som kan være et pres, og som kan retfærdiggøre al den meget terapi, man udsættes for i dag, det er alle de her ubearbejdede følelser, der kan ligge og køre rundt inde i en. Og dem skal man selvfølgelig have gjort noget ved, hvis det er sådan noget, der ligger. Og mange gange, så er det bare et spørgsmål om at anerkende dem og se, at de er der, og så lære, hvordan man så skal mestre og tænke om det senere. Så det der med at gå sådan helt i spåner i mange år og gå helt ned i sådan et hul på grund af nogle ting, der er sket en gang i fortiden, det kan som regel ikke betale sig, hvis det er stress, det handler om. Så er det bare at gå ind og ligesom få erkendt, at det eksisterer, og hvad man så kan tænke alternativt om det. Så er der sådan noget som gamle ophovedet stress fra dødsfald og sorg og fra en ensomhedsperiode, arbejdsløshedsperiode måske. Det påvirker også og laver en grundstemning af, som er lidt sværere, som måske kan gøre, at man udvikler stress. Men som du kan se, så er der mange forskellige grunde til, at man kan få stress, og der er også flere end dem, der lige er nævnt her. Den kroniske stress, som kommer efter lang tids udsættelse for stressende oplevelser, den kan føre til forskellige sygdomme, som er vist på den side her. Forhøjet blodtryk, det er en af dem, man ved. Altså nu vil jeg ikke læse dem alle sammen op her, du kan selv lige skimme dem. Men altså forhøjet blodtryk, og det er tarmproblemer, ondt i maven, tynd mave, uregelmæssig mave, hovedpine. Man kan ikke sove. Søvnløshed er faktisk et af de typiske første symptomer, der kommer, at man simpelthen ikke kan falde i søvn, fordi hjernen den bare kværner afsted. Så hold øje med, om du sover ordentligt om natten. Så kan man få depressioner, brænde fuldstændig ud. Seksuelle problemer er også et af de steder, hvor man kan sige, at det giver altså problemer ved kronisk stress. Du kan også holde lidt øje med, at hukommelsen den er, som den plejer at være, fordi hukommelsescenteret er noget af det, der stopper ret hurtigt. Det er det, der hedder neogenesen, der går i stå. Den gode nyhed er så, at den kommer i gang igen, når først at stresssituationen den forsvinder. Altså et advarselstegn på højt stressniveau, det er, hvis dit præstationsformåen det over en lang periode er nedsat. Altså ikke sådan, måske det lige er nedsat en uge eller to måske, men altså sådan over en længere periode, så kan du bare mærke, det kører bare ikke, og du kan ikke koncentrere dig. Du er også mere sur, far op, når der er nogen, der kommer. Du har ikke den samme tålmodighed, du plejer at have. Du kan heller ikke finde ud af, hvad du lige vil, og hvordan skal du lige klare det her problem, og jo, du kører rundt i ring.
og du bliver sur, og der er ikke nogen humor overhovedet, der er ikke noget sjovt ved noget som helst, og dødtræt slæver der rundt. Du er syg hele tiden, måske for influenza konstant. Det svinger op og ned af humøret. Det er alles humør svinger jo, og er forskelligt jo ikke, men det er, når man har en begyndende stressniveau, så er det sådan meget, at det cykler op og ned, og man kan ikke rigtig styre det på en eller anden måde. Det er altså søvnbesvær og bestøjelsesbesvær, ikke? Dårligt humør. Altså flere af de her advarselstegn, så er det i hvert fald et spørgsmål om lige at få sat farten lidt ned. Noget af det, der man har fundet ud af, der virker rigtig godt, det er mindfulness-baseret kognitiv terapi. Det hedder MBCT. Det er jo egentlig noget gammel meditationsformer og nogle moderne terapeutisk tilgang, og så vidt jeg ved, er det også kombineret med moderne hjernescanninger og det, der hedder neurofeedback, hvor man har mål på hjernen, når den kommer i den afslappede tilstand. Ikke? Det er i hvert fald noget, der virker rigtig godt til at få lavet et center af ro, og komme ind og få en erkendelse af, at man ikke er ens tanker, og ikke er ens følelser, og ikke er ens kropslige fornemmelser, men at man mere er den, der jagter, at de her ting passerer i ens krop. Det er jo ikke, det kan man jo kalde en god coping-strategi. Altså, det er en god måde at møde en udfordring på, at nu sidder jeg lige og overvejer, at jeg forholder mig til det sådan for, at det er et højere niveau. Og det er faktisk en tilstand, man kan øve ved at træne det her mindfulness hver eneste dag, så vil man meget lettere kunne komme ind i den tilstand, når man har brug for det. Hvis man pludselig føler sig stresset og presset, og der kan også ske nogle ting, så man simpelthen en krise eller et eller andet på ens arbejdsplads, så man simpelthen er nødt til at reagere fornuftigt, ikke? Det er i hvert fald noget, jeg kan anbefale at bruge. Og så vil jeg anbefale dig at se den, der hedder Viden om angst på DR's hjemmeside, deres Viden om siden. Det blev vist 30. januar 2007 kl. 20 på DR2. Der er beskrevet en helt utrolig masse ting om, hvad angst det egentlig er for noget, og hvad det er for nogle mekanismer, og hvad det er for en forskning, man laver. Og derudover, så skal du tage og melde dig ind i angstforeningen.dk, eller i hvert fald besøge deres side, for de ved også en hel masse om de her ting. Ja. Så er der referencer og noget litteratur. Der findes rigtig meget på nettet, kan man sige. Min bedste anbefaling, det er faktisk at læse noget kognitiv adfærdsterapeutisk litteratur, og nogle af de selvhjælpsbøger, der er skrevet på basis af den kognitive adfærdsterapi, og så prøve at gå i gang med at arbejde med de her teknikker, med at lave skemaer, og med at registrere de situationer, man møder i dagligdagen, og lære, hvordan man kan mestre dem bedre ved at tænke alternativt om dem, og lave alternativ adfærd. Så held og lykke med at cope med din stress og komme videre med dit liv. Hej hej.